Pressen i Danmark og Tyskland var på uanmeldt kontrolbesøg ved de tyske og danske grænser som Rødby Puttgarten, og det var dag den 18. november. Myndighederne fra begge lande de havde et massivt mandskab fra politi, skat og 12 til stede. På den danske side af Rødby Havn der var mandskabet mindst 40 personer plus hunde og nummerpladescanner. Politiet i Rødby Havn har indrettet sig i en mindre containerby, måske for en kortere tid, men det skal være der indtil der igen bliver normale tilstand omkring flygtninge, også kaldet migranter og immigranter. På grund af det store politiopbud i Tyskland og Danmark er der her kl. 10.10 ikke rapporteret om en eneste indvandring, men dagen er lang, og der ankommer færge hver halve time. Dansk Folkeparti har lejet samtlige reklamepladser i Rødby Havn og gjort sine mærkesager meget tydeligt og klart med stop indvandring til Danmark. I toget mod Københavns Hovedbanegård, der afgik kl. 10.10, var der ikke en eneste indvandrer med, og alting gik i ro og mag. Inden færgerne kom i land, så var der briefing omkring sikkerheden, som i dag er skærpet i hele Europa på grund af det, der skete i Frankrig. De store lastbiler fik tjekket lastrummene, men også undervognene om ubudne gæster havde lagt sig ind under vognen. Alle busser blev tjekket godt og grundigt og kontrolleret for pas osv. Der blev holdt et meget skarpt øje med svenske nummerplader i det, man forventede, at måske nogen ville smugle mennesker den vej, så de blev hævet til side og godt kontrolleret. Sydsjælland og Lolland-Falster politi kommer på hårdt arbejde de næste dage, da rygterne siger, at ca. 1.800 migranter og immigranter er på vej mod Danmark fra de tyske lejre, hvor de er stukket af.